Jamen, så er klokken blevet 3:30. Så går jeg så småt i gang med at lige sige hej og velkommen. Og jeg hedder Sara Dagbjerg, og jeg er teknologikonsulent på FabLab RUC, og det er mig, der har været i dag. Jeg tænkte lige til at starte med, at det kunne være fedt, hvis I, der er med på den anden side, skrev, hvem I er, hvor I kommer fra, og vi får et deltager i chatten, så vi sådan kan følge med i og få en idé om, hvem der er med. I er velkommen til at skrive jeres e-mailadresse, hvis det er, at der er nogen, der er interesseret i at kontakte jer senere. Så ind i chat, gå ind i chatten og skriv, hvem I er og hvorfor, hvor I kommer fra. Velkommen til vores fjerde meetup i det regenerative jordbrugs laboratorie, som er sådan forankret i FabLab RUC. Det er et projekt, der startede i slutningen af sidste år. Og et samarbejde mellem Forening for Regenerativ Jordbrug, RUC, og herunder FabLab RUC, og en række forskere fra det forskningsgruppe, som beskæftiger sig med klima, miljø og energi. For dem, der ikke ved det, så er FabLab RUC et åbent og eksperimenterende laboratorie på Roskilde Universitet, som arbejder med, sådan, hvordan man kan bruge den praktiske og hands-on læring i sådan en akademisk kontekst. Og noget helt særligt for FabLab RUC er også, at det er et åbent laboratorium, så det er ikke kun et sted for forskere og studerende, men faktisk et sted for helt almindelige mennesker, som man under normale omstændigheder, når vi er åben, når universitetet er åben, så kan man både komme ind med sine hobbyprojekter, men også i sin professionelle sammenhæng. Det regenerative jordbrugslaboratorie kort startede, som jeg sagde, i slutningen af sidste år, så blev vi sendt hjem i starten af december. Men ideen var lidt at skabe et sted, hvor man kunne netværke, hvor vi kunne invitere nogle folk til at holde nogle inspirationsoplægge og diskutere sådan, diskutere det regenerativt jordbrug. Men også et sted, hvor man kunne eksperimentere, lave dokumentation, kigge i mikroskop, lave nogle analyser sammen, så gå mere hands-on til det her. Det er desværre ikke muligt, når vi nu er hjemme, men vi holder fast i de her inspirationsoplæg, mens vi samtidig prøver at udvikle på, hvad skal det her mere praktisk del af laboratoriet blive i fremtiden. Det håber vi på, at vi kan vende tilbage til, når vi er tilbage på RUC. Men vi holder fast i de her inspirationsoplæg, og det her er vores fjerde meetup, og temaet er humus. Og Bjarne og Martin har sagt ja til at være med i dag. Bjarne er lektor og uddannet agronom fra Københavns Universitet, og har arbejdet med jord, vand, miljø sammenhængen, og med særlig fokus på betydning af overfladen af lermineraler og humus i jord. Og Bjarne vil gerne fortælle os lidt om, hvad humusindskaber er, og hvad humus giver til jorden. Martin er selvstændig rådgiver, en del erhvervserfaring, en del år erhvervserfaring, og har kernekompetencer inden for jordbundens frugtbarhed, regenerative dyrkningsmetoder, kompostering osv. Det var ikke rigtigt. Martin vil give... Hvad var det? Oh, der var lige en mikrofon, der var tændt. Og Martin vil give os en fortælling fra den praktiske verden og hans erfaring som rådgiver. Det er sådan, for dem af jer, der har været med før, så ved I, at jeg plejer at lægge op til, at I skriver spørgsmål i løbet af oplæggen i chatten, og så læser jeg dem op efterfølgende. Men den her gang vil jeg prøve at foreslå noget lidt andet, fordi at, jeg tror, at det vil give en god dynamik, hvis I også kom til ord. Det vil sige, at jeg vil foreslå, at I er velkommen til stadigvæk at skrive spørgsmål i chatten i løbet af oplægget. Jeg vil gerne læse dem op, men hvis I gerne vil komme til ord, markerer lige ved at skrive spørgsmål eller x eller et eller andet over i chatten, og så tager jeg, så prøver jeg at styre så godt jeg kan, men I skal lige markere i chatten, at I vil sige noget, og så håber jeg, at flere af jer vil komme til ord, for jeg bliver også træt af at høre på mig selv, så håber jeg, at det giver lidt mere dynamik til det her format. Jeg har ikke mere at sige, så Bjarne, ordet er dit. Ja, tak skal du have. Går lyden fornuftigt igennem her, sådan som jeg har mikrofonen det gør nu. Det.
Så prøver jeg lige, altså fordi som Sara har sagt, så sidder jeg her på Københavns Universitet, eller det der i gamle dage hedder på højskolen faktisk. Jeg er uddannet fra den gang, før vi fusionerede med KU. Så, men hvis I skal have det placeret, så sidder jeg altså på Frederiksberg. Men jeg har lavet lidt slides i dag, og det jeg har prøvet at tage udgangspunkt i, det er lidt det, vi, når vi kigger lidt på sådan ud fra jordbundskemien, altså hvad er det humus gør til jorden? Og det er ikke sådan, jeg har ikke hele løsningen på humus. Nu Martin kommer med her bagefter, og nogle af jer ser helt sikkert på nogle praktiske erfaringer, som er mindst lige så vigtige som det, jeg fortæller. Men jeg prøver at sige lidt om det, hvordan vi ser det sådan fra et, sådan et jordbundskemisk synspunkt, når vi dykker lidt ned i nogle, hvad kan man sige, nogle detaljer, som kan være lidt svære at se med det blotte øje. Men nu prøver jeg lidt her. De første halvdelen af slidesen er i farver, og så bliver de en lille smule mere nørdet, men det må I... Så må I sige til. Kan I se noget nu? Det kan vi. Fordi så skal jeg lige se, om jeg kan få en... Går... Går det igen, eller hvad? Det gør det. Og der var en, der talte op rundt om. Det er godt. Og I er velkommen til at afbryde lidt, hvis det sådan er opklarende undervejs. Altså hvis der lige er sådan lidt til en figur, men så vender vi tilbage, og der er 13 slides i alt, så det skulle være til at holde ud. Det jeg havde taget lidt udgangspunkt i her, det var, hvad er humus egenskaber egentlig for noget? Altså hvad er det, der er forskel på, hvis man kigger på organisk materiale og så på humus, og hvad er det særligt, der ligger ved humus, hvis man ser på det sådan fra en jordbundskemisk synspunkt? Og jeg skal igen sige, at der er mange andre ting omkring humus, som ikke har noget med kemi at gøre, men masser med biologi, som jeg ikke kommer så meget ind på, men det håber jeg, vi får i diskussionen bagefter. Har vi arbejdet noget med kompost, altså fordi kompost er en måde at få tilført nogle humusegenskaber på, altså noget materiale, som har nogle humusegenskaber, som man kan få øget eller fremelske i jorden. Så det er sådan en måde at få det skabt på ved at have kompost. Og så til sidst vil jeg vise nogle eksempler på forskellige typer af kompost, og nogen har ganske stort indhold af humusegenskaber, og andre har slet ingenting. Det er stadigvæk sådan organisk materiale, og det er brunt, og det dufter måske lige frem af jord, men nogle af dem har sådan nogle egenskaber, og andre har det ikke. Så der er lidt med kvaliteten i det, som er ganske vanskeligt at håndtere, men vi kan dog sige noget. Og så har jeg lige prøvet at vise sådan et kort her, fordi det viser lidt om, hvor meget vand der er, hvor meget plantetilgængeligt vand der er i rodzonen, i jorden, bare på et Danmarks kort, og jo mere rødt det er, jo mindre vand er der, jo mere grønt, mørkegrønt det er, jo mere vand er der. For en af de der ting, som der er vigtigt med, som humusen kan gøre, det er, at den kan være med til at holde mere på vand, og dermed bevare mere plantetilgængeligt vand. Og det vil sige, i hvert fald i området her, der er sådan et gule og rødlige, der vil der være en meget stor interesse i at arbejde med humus, få mere humus ind i jorden, og i de grønne områder er det måske ikke så meget vand, men der er det mere, at jorden er med til at skabe nogle bedre krummer, der ikke er så hårde at arbejde med, så de får mere bløde og runde krummer i jorden, i stedet for den der hårde leraggregater. Så der er sådan ligesom to forskellige grunde til, at man synes, eller det kunne være relevant at arbejde med humus. Og nu har jeg skiftet slide. Jeg håber, det virker hos jer også. Det gør det, det er godt, fordi her har jeg så... Super. Det er som regel nummer 2 slide her. Når den virker, så skal resten nok køre. Den ene, jeg tænkte her, det var lidt, hvor kommer det fra? Fordi normalt kigger vi jo bare på jorden her, sådan som overjorden, som er mørk. Og en hel del af det her mørke, det er virkelig bare organisk materiale, som ikke er særlig gammelt. Det er måske 1 år gammelt eller 5 år gammelt. Hvorimod humusen er ligesom, når det begynder at blive gammelt, og alt det, der er let omsætteligt, det er væk. Du ved, så er der noget tilbage, som har humusegenskaber. Og det er igen lige for at sige, det er ikke fordi organisk stof ikke er interessant. Altså der er masser af gode ting med organisk materiale, også det friske. Det er for eksempel meget bedre som substrat for bakterier og jordens, hvad kan man sige, organismer. Men hvis man så kigger her til højre, der kan I se sådan en sur, sandet skovjord fra Vestjylland. Og noget af det, der er kendetegnet ved den, er, at omsætningen her går meget langsomt, og der er ovenikøbet noget af det, som ligesom er sivet ned i jorden og fælde ud et stykke ned i jorden. Og det er virkelig alt det gamle. Det er måske 500 år gammelt kulstof, altså siden at det var en grannål, der ligger dernede.
Så det er noget, der er stabilt. Alt det, der kan omsættes nemt, det er omsat. Så det er sådan et af de steder, man i naturen vil finde humus. Og et andet sted, man vil finde den, altså den er selvfølgelig også her, den er bare skjult i en masse organisk, altså ungt organisk materiale. Et andet sted, man finder den, det vil være i nogle vandløb, og her der er det så noget vand, vi har samlet ind fra Susåen, som I ved afdræner Holmegård Mose, eller nogle af jer gør her på Sjælland, som er en højmose nede ved Næstved, og det vil sige, der er faktisk en hel del humus i den. Når man går ned og kigger på Susåen, så kan I se billedet her bag mig, så er det jo ikke fordi, den er brun. Men hvis man opkoncentrerer den og fjerner nogle af, hvad kan man sige, af mineralpartiklerne, så ender den faktisk med at være sådan brun. Jeg ved ikke, om I kan, jeg ved ikke, om man kan se den her på mit kamera nu, hvis I stadig har mit billede på. Altså sådan sådan helt fuldstændig klar, men har den der karakteristiske brune farve. Så den kan man isolere, og hvis man tørrer den lidt ind. Jeg ved ikke, om I kan se her, men det er sådan et tørret pulver af den væske, vi havde før. Så man kan sagtens isolere den, fordi det er partikler, og få den til at være altså et fast materiale, man kan arbejde med, når man skal undersøge den. Og de her, når de er i vandet, så er det sådan en måde, hvor man kan sige, jamen der må være en jord et eller andet sted, hvor der bliver produceret noget humus, som gør, at det strømmer med vandet væk. Og vi har ikke så mange brune vande i Danmark, men hvis vi tager til Norge og Sverige, for eksempel, når det nu bliver lovligt igen, så er der masser af vandløb, der er meget brune, og det vil være humus. Og det, der er det interessante ved det, er, at nogle af de egenskaber, der er ved humus, det er faktisk de samme, uanset om man studerer dem i humus fra vandløb, eller man studerer dem i humus fra jord, der er isoleret. Det er de samme egenskaber. I vandløbene, der er nogle af de meget friske, du ved, plantematerialer, de er ikke tilgængelige. De er simpelthen omsat for længst. Ja, tillykke. Men vi skal lige høre om noget med humus i jorden. Ja, tillykke. Jeg ved ikke, hvad jeg fejrer noget. Det vi lige skulle kigge lidt på her, det var også, hvor er den henne, når vi kigger den i jord? Og så vil jeg lige, nu ved ikke lige, hvor meget jeg arbejder med mikroskop til hverdag, men jorden består jo af store sandkorn, og det er jo sådan kæmpe klodser, når vi snakker jord. De er sådan helt op til 2 mm i diameter. Og silten, det er de fine. Så er vi nede i 2000-dele, altså så er vi nede i meget, meget små partikler, og så lerne er de helt, helt fine. Der er mindre end 2 mikrometer, altså mindre end en tusindedel af en millimeter i diameter. Og hvor er det så, at humusen kommer ind? Og i virkeligheden, så er humusen vigtigst. Nu er det godt nok lige en figur på engelsk, jeg fandt her. Den er med til at kigge det hele sammen. Hvis I sidder og kigger lidt her, der kan være nogle små faste humuspartikler, som er en kerne, og udenom dem er der nogle bakterier eller virus, eller, og der er nogle mineralske, nogle lerpartikler for eksempel, men det hele bliver ligesom bundet sammen af organisk materiale og især af humus, fordi humus har sådan en evne til at kunne binde til højre og venstre, det vil sige, at den kan holde ting sammen, som om det var lim. Og det er med til at skabe stabile aggregater eller stabile sådan klumper af partikler i jorden. Og det kan så også være med til, altså når det holder partiklerne fixerer dem stabile, så holder det også de små mikroporer, der er i aggregaterne, så holder det også, altså de falder ikke sammen og forsvinder, selvom man påvirker jorden med lidt tryk, eller sådan selvfølgelig moderat tryk, men sådan i almindelighed, så vil man holde også luftporerne. Og porerne i jorden, det er jo der, hvor vandet strømmer, og i nogle af porerne er der, de er vandfyldte, der strømmer vand, i andre, der er der en vandfilm uden på overfladen på partiklerne. Altså det kan være her rundt om partiklen her, jeg ved ikke om I kan se min cursor, altså rundt om kanten her, der kan der være en lille vandfilm, og så er der måske nogle luftfyldte porer her imellem, altså så der er luft nogle steder og vand andre steder. Men det gør, at porerne, og især de små porer, de bliver bevaret stabile, og det er jo de fine porer, det er jo der, hvor næringsstofferne er, det er der, de fine rødder er. Og grunden til, at rødderne er i de fine porer, det er jo fordi, det er der, der er vand altid. De grove porer, der er der kun vand lige når det regner. Så der er det er ikke smart for en rod at være der, men i de fine, det er der er vand hele tiden. Og det er selvfølgelig også inde på overfladen, det der, vi har næringsstoffer, det kommer jeg lidt tilbage til. Men hvis vi lige prøver at tage et billede her, prøv at finde lidt billeder, det er jo noget, man ikke rigtig kan sådan tage et billede af, og så forstørre det op og se det. Men hvis I ser her et lermineral, og et andet lermineral, eller sådan sandskorn.
Og så ligger der her, nu er der så tegnet som en lille jernoxid, det kan være noget goethit eller ferrohydrit, som også er en typisk komponent i jorden. Og så udenom den ligger der en lille belægning af humus, og der er også nogle humustråde og lidt organisk stof, der klister det sammen. Kan I følge det? Altså så får man lagt en belægning på den der overflade. Så det svarer lidt til, at man har sådan en overflade, så smører man lidt honning på. Du ved, så er det nemmere at få to stykker franskbrød til at klistre sammen, hvis der er honning på begge sider frem på, så man bare har sådan to stykker sandwich, der ligger. Jeg ved ikke, om vi kan følge det. Så det er den ene mægtige funktion af det, det er, at det klistrer ting sammen. Og humusen har så også den egenskab, at den er blødere end lermineraler. Det vil sige, at den kan få ting til at glide. Så det er nemmere for sandskorn for eksempel at flytte sig, for skubbe sig i forhold til hinanden. Når for eksempel en planterod den skal vokse, så er den jo nødt til at skubbe sandet lidt til side, eller jorden lidt til side, for at skabe en vej, den kan være på. Og der er simpelthen meget mindre friktion mellem mineralkornene, når de har sådan en belægning af humus. Så det er den anden funktion, altså at det er sådan et smøremiddel i det. Så det er helt, helt afgørende, at man har dem. Så herover til venstre har jeg lige vist lidt nogle aggregater, altså bare for at vise, at de her store aggregater, de bliver mere stabile, hvis der er humus i jorden, frem for hvis ikke der er humus, så har de det med at falde fra hinanden. De kan godt blive skabt om foråret, når det er fugtigt, men de falder hurtigt fra hinanden, hvis ikke der er det her lige i det. Så det er sådan en af de der vigtigste sådan fysiske egenskaber med at binde sammen, og så holde den der belægning på overfladen. En anden vigtig ting, der er ved humus, det er jo, at den har en negativ overflade. Der er simpelthen nogle kemiske grupper på overfladen, der er negative, og de kan binde kationer. Og her er det så lavet lidt lærebogsagtigt med sådan en firkantet klods her. Men I kan se, den der partiklen her, den har en negativ overflade, og så kan der sætte sig de der typiske positivt ladede næringsstoffer. Det er magnesium, kalium, ammonium, som nogle af de vigtigste. Calcium er også vigtig som struktur. Og de kan simpelthen blive bundet og tilbageholdt, fordi hvis ikke de kunne det, hver gang det regnede, ville alt gødningen jo vaske ud, og så skulle man gøde forfra efter hver regnby. Så det er en kæmpe fordel. Og hvis man nu bor et sted, så har man jo et lerindhold, og det er ligesom geologisk bestemt. Det er meget svært at ændre på det, men humusindhold, det kan man ændre på. Man kan simpelthen have en driftsform, der gør, at man opbygger mere og mere og mere humus i sin jord. Og derved får man flere af de her negative ladninger. Så det er det, man kan, altså, det er det, man kan gøre. Lerindholdet, der er man næsten nødt til at sælge jorden og så købe noget andet, hvis man vil have et højere lerindhold. Og så er der lige den her, for lige at binde enden sammen her, så kan man se, at næringsstofferne de er ligesom bundet til jordpartiklerne. Og så vil der være en balance mellem, hvad der er bundet og hvad der er opløst i jordvæsken. Og så er det det der jordvæsken, som kan transporteres hen og optages i planterødderne. Så på den måde er det ligesom et spisekammer, der ligger, du har varer på hylden der, så er det hele tiden en lille smule opløst i jordvæsken, som planterne bruger. Og når de bruger lidt af det, hvis for eksempel planten tager det her kalium, så bliver der et nyt kalium sendt ud i jordvæsken og klar til at blive optaget. Men man har ikke hele sit lager i jordvæsken, fordi det vil man så miste, hvis man når det regner for eksempel, og i vandet strammer igennem jorden. Og så hernede har jeg lige nævnt lidt den her vandhinde. Altså det er faktisk en ret vigtig funktion, at der er sådan en belægning uden på partiklerne. Fordi når jorden ikke er vandmættet, og det er den heldigvis sjældent, så ligger vandet som små film rundt om jordpartiklerne. Men det gør alligevel, at der er en sammenhængende slags vægeagtig funktion i jorden, så vandet kan transporteres både op og ned i jorden ved den der film af porøst humusmateriale på partikeloverfladerne. Det gør også, at vandet kan flytte rundt. Altså hvis der er en planterod, der suger et eller andet sted, og så er den jord, der er, hvis for eksempel vandet her er blevet tømt, så der er noget vand herinde, det kan så gå via de der vægefunktioner ud til der, hvor planterødderne er. Så det er en måde at flytte vand i jord. Og også de let opløselige næringsstoffer, for eksempel nitrat, det må selvfølgelig også følge med derfra. Så det er faktisk en vigtig ting. Og så nu har jeg lige det her billede med de her rødder, det er en amerikansk figur. Så det er nogle amerikanske planter, som jeg ikke lige har fundet danske navne på. Men de viser lidt forskellige rodtyper og forskellige roddybder. Og det er selvfølgelig vigtigt hernede med dybden, fordi nede, det er især i dybden, humus kan være en kæmpe gevinst at få lidt mere humus. Så derfor kan man godt tænke lidt i at have nogle kulturer eller mellemkulturer, der sætter nogle dybe rødder. Det vil sige, at det kan skabe nogle døde rødder, når planten visner,
i dybden, så man får afsat noget organisk materiale i dybden, der så kan blive til humus på lang sigt. Selvom det ikke lige er en afgrøde, altså man har fat i, men nogle af mellemkulturerne, kunne det være en fordel, hvis man kan få det til at passe ind i sin afgrøde rotation. Så. Ja, hvis man zoomer en lille smule ind, og nu bliver det lige lovligt nørdet her, men altså, så kan man se en plante og en planterod, og der kan I se rodhårene, som jo er der, hvor næringsstofferne bliver optaget. Det meste af planterødderne er bare transportvæv, men helt ude i spidserne, de yderste par centimeter af rødderne, der sidder rodhårene, og det er der, næringsstofferne går ud og ind. Og hvis I forestiller jer spidsen af rodhåret her, og den er sådan 2 millimeter lang, når det går højt, det stykke her. Så ude på rodhåret her, det er der, hvor den sender protoner ud, og så tager den næringsstoffer ind, og den kan også sende CO2 ud, eller hydrogenkarbonat ud og ind fra dens respiration, og så tager den både vand ind, og den tager næringsstoffer ind den vej. Og her kan I se lidt den der udveksling med jordpartiklen, som enten er ler, eller organisk, eller humus, som er negativ, og så sidder, det er så hylderne i spisekammeret, der sidder herovre. Så det er lidt den der funktion, som er helt afgørende, en kemisk funktion ved humus, hvor man kan øge jordens frugtbarhed ved at få noget mere humus i jorden. Så er der lidt en anden teknik, man kan bruge. Der er kommet en ny satellit, Sentinel Environment Satellite, som er det der europæiske projekt. Der simpelthen hænger en satellit op, der flyver forbi her. Jeg tror, det er hver anden dag, den blæser hen over Danmark og tager billeder af hele overfladen. Og de dage, hvor det er skyfrit, så kan man faktisk få billeder af sin jord hentet ned. Og det er ganske gratis, hvis man lige ved, hvordan. Ellers så får man nogen til. Der er masser af små firmaer efterhånden, der er gode til lige at lave sådan et kort. Jeg kan ikke selv lave det, men jeg har fået et lille firma til at lige lave et kort. Det tog om 10 minutter at lave det her kort af en mark, vi har. Og det her kort, det viser lysreflektionen fra det røde, fra den røde. Der er forskellige bølgelængder, reflektanser fra den, der hænger op på satellitten. Du ved, så har vi fået taget rødhedsreflektansen fra jorden på en dag tidlig forår, hvor der ingen vegetation er, men hvor jorden er fugtig. Altså så den er ensartet fugtig, så man ikke bare får en tørhedsgradient på jorden. Og det, den giver så sådan lynhurtigt et overblik over, hvor meget indhold af humus der er i jorden. Og her der skal I så se, kan I se skalaen ned til venstre her, at lilla er det der, hvor det er mest lyst. Altså hvor der er mindst sorthed fra humus, og så over den blå, den grønne, den gule og det brune. Så der er altså nogle områder her, hvor jorden har mere humus, og så er der et område, et bælte her, hvor der ikke er ret meget. Og hvis man går ud og kigger derud, så kan man også se, og udbyttet er væsentligt lavere, det man høster på det her lille bælte. Så det er jo altså nogle muligheder, der ligger sådan, hvis man lige har lidt IT-kyndighed, så kan man på 10 minutter lige lave sådan et kort her. Og det koster ikke mere end lønnen i 10 minutter til den konsulent, man skal have til det. Eller måske tager han lidt ekstra for det også, for lige at have lidt overskud til rødvin om lørdagen. Men det er altså en mulighed nu for at få kortlagt et areal. Og så kan man se, okay, der er i hvert fald et potentiale her for at gøre noget for mere humus. Det er ikke sikkert, at gevinsten er så stor her, for der er meget i forvejen, hvis man skal arbejde lidt med det. Så det var en mulighed. Noget andet, vi har... Nej, jeg skal lige have den her med. Nu bliver lidt nørdet her. Nu må I undskylde mig, hvis det bliver for meget. Men det her, det er sådan lidt et model på, hvordan et humus kunne se ud, og hvad det er, der giver egenskaberne. Og der er det især de her carboxylsyregrupper, der sidder her, altså COOH-grupperne, og de kan smide det her H af. Når jorden når pH kommer højere op end 4, så begynder det der H at hoppe af, og så står der COO-, og så er det, man har den der negative ladning. Og det vil sige, at humusen den bidrager med sådan en negativ ladning, ligesom lermineraler. Jeg skal nok lige have byttet lidt om på slidesen i den her rækkefølge. Men så har vi været inde og sidde og kigge lidt på, og det var lidt Janne, jeg kan se, at du var med, Janne, og tog initiativ til, så vidt jeg i hvert fald ved, at det var dig, der tog initiativ til et lille projekt, om man kunne måle kvaliteten af kompost, og så sidde og kigge på, hvad kan man sige, humuskomponenten, eller hvad er det, der gør kompost godt. Og der skal jeg så igen sige, at det her, det er så kun ud fra sådan den, hvad kan man sige, den kemiske side. Det er selvfølgelig en helt praktisk, altså om det fungerer, om man har materialet, og hvordan man laver kompostbunker. Det regner med, Martin, du kommer lidt ind på om lidt mere det her feltdelen af det. Men her, en måde at prøve at gøre det på, det var at bruge noget, der hedder IR, som er sådan en,
et instrument. Man tager en lille prøve og pulveriserer den, og så lægger man ind, og så scanner man den, og så får man nogle signaler afhængig af, hvilke kemiske grupper, der sidder på overfladen af materialet. Og bare for at vise noget af det, så her for eksempel de to toppe, der kommer her, det er, hvis det er sådan lidt, der hedder en alifatisk kæde, altså bare sådan en lang kulstofkæde, som er noget af det, der er relativt let tilgængeligt for bakterier at æde og få lidt energi ud af. Så det er så noget af det, der forsvinder i løbet af komposteringsprocessen, men der er meget, hvis det er frisk organisk materiale. Så kan der være nogle andre grupper her, og det her er nogle af de spændende, for her sidder carboxylsyregrupperne, som er nogle af dem, vi gerne vil have, hvis det er i humus, nogle humusegenskaberne. Så de sidder for eksempel i den lille skulder, der sidder her, eller top, der sidder her. Den er ret interessant. Så er der en gruppe her, den der, det er sådan amid, det er en af kvælstofgrupperne. Det vil sige, når den bliver nedbrudt, så frigiver den kvælstof, som jo kan bruges som næringsstof. Og der er en anden top herover. Nu kan I ikke lige se med, men den her, nu skal jeg lige prøve at se. Den der, det er amid, og ammonium, det er den, der sidder der. Så den her, det er igen et kvælstofindhold. Jo mere der er den, jo mere kvælstof, altså gødningsværdi, har det lige umiddelbart. Normalt, hvis vi kigger på humus, så er den fuldstændig forsvundet, at den er brugt for længst af en bakterie i omsætningen. Men altså i frisk kompost vil den selvfølgelig være der. Og de røde, det er så nogle af dem, de røde pile her markerer lidt nogle af dem, hvor nogle af de grupper, der forsvinder, når det modner. Altså når komposten bliver gammel og omsat, bliver et af nogle bakterier. De bruger selvfølgelig en masse af energien og indholdet til at lave respiration, og det bliver til CO2 og forsvinder, men så er der noget tilbage. Så det her, det er en måde, og jeg synes, vi er kommet et stykke. Jeg vil ikke sige, at vi har sådan den der gyldne standard, vi kan sælge i hele verden, men vi er kommet et ganske betydeligt stykke i forhold til at kunne prøve at måle det her humus-elementet i kompost. Så havde vi en idé om, hvor finder vi noget, sådan et rent kompost hen, og jeg kan ikke huske, om det var Martin, eller der var en eller anden, der kom op med det. Det var nok dig, Martin, måske, der kom op med, at vi kunne bruge levnadit som sådan en noget. Det her, det er virkelig rent det bedste humus, vi kan skaffe. Men når jeg prøver at sætte et par barre ind her, for at vise, hvor det gode det ligger, altså imellem de her to streger, og imellem de to steder. Så der er ligesom to toppe her, jeg ved ikke, om I kan se her, to toppe på det. Det er der, hvor humusegenskaberne er gemt i komposten. Hvis vi går herned, så er det mere, at der er sådan et indhold af lidt mineralsk. Det kan være noget lermineral, for eksempel, der vil komme. Det kan have været støv i forbindelse med komposteringen, eller her med levnadit, dengang brunkullet blev lavet. Den prøver vi at bruge som standard. Det er sådan, ser lovende ud. Vi er ikke helt i mål endnu, men det ser rigtig lovende ud at kunne bruge den som en slags reference for noget, der er meget kompost, hvor der er meget humus i. Så det er sådan en. Så har vi prøvet, og her der var det igen, Janne og Martin har været dem, der har været i felten at skaffe. Her der er der noget modnet kompost, og der kan man se, der er faktisk ganske meget her. Der er også en lille skulder her, ikke så meget den, men den der er ganske høj i den her. Hvis vi så lige holder billedet på og sammenligner med den næste, fordi så har vi noget kompost her, noget modne kompost. Der er en hel del der, og der er en hel del der. Jeg håber, I kan se min lille røde plet af en kysser. Men hvis vi så går over på noget, vi har skaffet fra Renault Syd, altså så noget mere havepakkeaffald, der er omsat, så er der næsten ikke noget. Det er stadigvæk brunt og lugter lidt af jord og sådan nogle ting, men det har bare ikke de her humusegenskaber. Så det er, jeg ved ikke, om I kan se forskellen på de to her. Altså, der er sådan en kvalitetsforskel, som man kunne, og det er det, vi arbejder lidt videre med, at prøve at kunne kvantificere det forløbigt, så kan vi i hvert fald se, at der er en kvalitativ forskel. Men det der med lige at prøve at få en skala ind, altså hvor godt er det så? Hvor meget humus er der i den? Så, men jeg ved ikke, om I kan følge det lidt. Altså der er betydeligt større signal her i de to grønne felter, end de tilsvarende steder her. Så det er noget af det, vi har gået og arbejdet med i det her kompostprojekt. Så det var sådan set alle mine slides her. Men bare lige for at samle op, så har vi kigget lidt på humusegenskaberne i kompost eller i et organisk materiale. Og det vi ser det her med, at det giver noget overflade, nogle aktive overflader, nogle belægninger på mineralkornene, der gør, at man får meget mere sådan interaktion mellem den faste
fase i jorden, og så jordvæsken. Og jordvæsken, det er der, hvor næringsstofferne til planterne er. Så, og det binder, bidrager til at binde nogle næringsstoffer, eller fastholde næringsstoffer, så det ikke udvaskes. Det bidrager til at holde mere på vand, der giver plantetilgængelig vand. Og det er med til den der hvad kan man sige, den der hindevandstransporter, den der vægefunktion, at den flytter vand rundt i jorden. Selvom jorden faktisk er sådan halvtør at se til, så er der stadigvæk en vandtransport på de der hinder på overfladen. Og så er det til sidst hernede, som jeg lige skal huske at sige, altså kompost er jo meget andet end humusegenskaben ved det. Og hele det der med, hvordan får man den skabt, og hvad er det for et materiale, og hvor fugtig skal den være, skal der kalk i, og du ved, det er jo en disciplin i sig selv, og det har jeg slet ikke forholdt mig til her, hele det der, så det er en ret vigtig ting, hvordan den fungerer. Også at man, når man har kompost, så skal der jo være substrat eller noget til mikroorganismerne og til planterne, så det skal være noget, der kan omsættes. Og når man går over til humusegenskaber, så er det virkelig noget af det, der er tilbage, når alt det lækre, det er væk. Altså det er jo ikke, om I kan følge lidt. Det er sådan lige, når man tager det højtbelagte smørbrød, og så har ungerne skovlet alt pynten af, og så er der lige rugbrød tilbage. Så det, den der, men der er altså nogle gode egenskaber i den. Så det var egentlig det, jeg havde forberedt her til jer i dag. Tak, Bjarne. Jeg ved ikke, om jeg skal stoppe deling. Det kan jeg i hvert fald lige gøre til en start. Ja. Så kan vi se, om I vil tilbage til slidesene. Bjarne, der er kommet nogle spørgsmål, men jeg tænker bare, at vi hopper direkte til dem. Og måske vil Henrik selv stille spørgsmål. Henrik, har du lyst til at tænde din mikrofon? Ja, det har jeg. Hej, Bjarne. Hej. Jeg kunne godt tænke mig at høre dit bud på det, vi kunne kalde accelererende humusdannelser. Altså et er, at vi kan bruge kompost for eksempel for at få de her humus organiske forbindelser, det kan vi så tilføje efterfølgende ud i marken. Det er selvfølgelig en super god strategi. Men jeg tænker, om du vil prøve at uddybe, man kan selvfølgelig også tilføre kompost og også gøre noget dyrkningsteknisk. Så jeg er lidt ude på dyrkningstekniske tiltag, du var lidt inde på rødder og så videre, men lige vil uddybe det for at kunne accelerere humusdannelsen. Altså når man har humusdannelse, så er der to ting, der er vigtige. Den ene det er, at man skal have et stort input af organisk materiale, som ligesom er kilden til humus. Og så skal man helst have begrænset nedbrydningen af den. Altså sådan, at det går langsomt. Og noget af det, der normalt accelererer nedbrydningen, det er i virkeligheden jordbehandling. Så jo mere man roder op i jorden, jo mere forstyrrer man, jo mere oxiderer og bryder, altså både fysisk og kemisk, får man accelereret nedbrydning. Så jeg synes, der er to ting i det. Altså man skal finde en et eller andet måde, hvor man efterlader mere organisk materiale derude. Og det kunne jo ideelt set være altså rodbiomasse, man efterlader. Fordi det ligger allerede dernede, hvor omsætningen er langsommere, end hvis den er oppe på overfladen. Og det kan selvfølgelig også godt være stukrester og sådan nogle ting, men aktiviteten går jo meget, meget hurtigere op på overfladen, fordi der er sollys, altså som sollys er faktisk meget hård ved organisk stof, fordi der er meget energi i fotonerne, altså i lysstrålerne, så når ting det bliver ramt direkte sollys, så går det altså meget stærkt. I kan prøve at tage en tur til Spanien, og så kigge, hvad der ligger på jordoverfladen. Solen, den brænder det af, for at sige det sådan lidt populært, men det er altså, fordi der er meget energi i solene, når det bliver ramt af solstråler. Så, og det peger selvfølgelig også på, hvis man kan dække jorden, altså på en eller anden måde få beskyttet det organiske stof, man har derude fra at blive ramt af det. Og så er der noget med fugtighed. Altså jo mere fugtigt det er, jo langsommere går nedbrydningen af det. Så hvis man også kan holde jorden fugtig i længere tid, så kan man også reducere nedbrydningen af det. Og så, altså hvis du så ligesom siger, jamen hvis inputtet er større og nedbrydningen er langsommere, så ender der med at være en større pulje derude, og det er det, man skal arbejde lidt med. Og så skal man selvfølgelig få det til at passe ind, du ved, så man ikke sætter hele sit udbytte over styr. Altså det kan jo ikke nytte, når man pløjer det hele ned, der skal jo også høstes noget. Altså, men igen, tænke lidt i, og hvad er der tilbage af det? Og det kan godt være, at man skal have valgt lidt nogen, der har en større rodbiomasse for eksempel i stedet for, eller en større bladbiomasse i forhold til kerner. Altså det kommer lidt an på, hvad der kan lade sig gøre jo i ens med de afgrøder, man har. Jeg håber, det hjælper lidt på det, Henrik.
Ja, tak skal du have. Og så altså jordbehandling, altså reduceret jordbearbejdning er jo helt sikkert bedre end hvis man pløjer og harver det sønder sammen hver gang det er godt vejr. Så men det der er jo igen en afvejning. Boris, du har også et par spørgsmål. Har du lyst til at stille dem selv? Ja, og måske varierer jeg den lidt. Tak for indlægget, Bjarne. Jeg hørte ikke lige starten af din egen baggrund, fordi det lyder meget som om det er en meget mekanisk, fysisk, kemisk betragtning. Så kan du sige noget om, hvad betydningen af biologien er? Fordi hvis jeg bare lige sådan, gætter og godt kunne have en bekræftelse, så er jo, at når jeg udsætter netop for jordbearbejdning, så fremmer jeg betingelserne for bakterierne, som netop nedbryder det organiske stof, uden at danne humusindhold, er det korrekt? Og er det ikke svampene, der netop laver humusindhold? Altså humus kommer jo af et eller andet, og det er vel mikrobiomet i jorden, der gør det. Så vi kan vel ikke kun lave en kemisk analyse, for at se, det er kun en momentoptagelse. 3 dage efter kan det allerede se anderledes ud. Så vi skal vel have udvidet, apropos det Henrik sidste gang snakkede om jordbiomet. Mm. Det har en stor betydning for humusdannelsen her, eller hvordan hænger det sammen set fra din studie? Altså, jeg er ikke mikrobiolog, så jeg har ligesom den, jeg går sådan lidt jordbundskemisk til værks med det, men jeg er helt med på, at biologien er meget vigtig i omsætningen. Så kan man sige, at hvor humusen kommer fra, jamen det er jo i virkeligheden det, der er tilbage, når bakterier og svampe har omsat det, de kan. Altså, så det er de svært omsættelige dele, der er tilbage, der giver humusegenskaberne. Men som jeg også prøvede at sige lidt, det var, at når man har kompost for eksempel, eller organisk stof i jord, der er det også vigtigt, at der er substrat eller næring til bakterierne, så de kan nedbryde og omsætte og frigive næringsstoffer. Fordi man kan sige, at humusen i sig selv, den giver ingen næringsstoffer. Den er bare en, hvad kan man sige, sådan en holdeplads. Altså den kan levere nogle bindingssites, der kan tilbageholde næringsstofferne, men selve humusen frigiver ingenting. Hvorimod hvis du har kompost eller frisk organisk materiale, så er der masser af næring, når det bliver nedbrudt og omsat, så frigiver det jo, når bakterierne og svampe der omsætter det, så frigiver det jo de næringsstoffer, det indeholder. Så ud fra sådan et næringsstofssynspunkt, så er det jo helt afgørende, at der er noget frisk materiale, der bliver omsat og frigiver næringsstoffer. Ja. Men det er bare den anden vinkel der med at sige, jamen, hvordan holder vi på nogle af de næringsstoffer, der er der i forvejen? Så er det, at humuselementet kommer ind. Altså, fordi humus i sig selv, du kan ikke leve af, hvis du fik sådan et glas med det her humusvand og drak det vil du få 0 af niks energi ud af. Mm. Altså, du kan ikke omsætte det. Det der er energi i, det er væk. så du har fuldstændig ret. Måske er relationen, jeg mangler lidt, er fulvic acid, humic acid og humus. Hvor er relationen der? Jeg havde måske ligesom troet, at det måske lidt var det samme. Ja, det er også lidt det samme. Altså, hvis du har humus og humic acid og fulvic acid, det er kun et spørgsmål, hvor stort de er. Fordi hvis man siger, på dansk, så siger man humus, så er det det hele. Ja. Og så kan man dele det lidt ind i noget, der hedder humin. Det er det partikulære. Og humic acids, og dem, der på engelsk vil hedde humussyre, det er i virkeligheden dem, der fælder ud. Så de er opløselige, hvis man gør det surt. Så dem kan man for eksempel se i sure finske vandløb. Og fulvosyre, de er der hele tiden. Så det er dem, vi vil finde i vores vandløb. Så når vi finder noget i susåren her, så er det virkelig en fulvosyre. Men de kemiske egenskaber, de har, de er fuldstændig de samme. Det er kun et spørgsmål om, hvor store de enkelte molekyler er. Mm-hmm. Og det er sådan en arbitrær, altså der er lavet en metode, hvordan man skiller det af i 3 fraktioner, og det er bare, det er sådan set bare, hvor store molekylerne er i det, men selve den rolle, de har. Ja. Man kan selvfølgelig sige, at den partikulære del af det, det er jo den, der bliver tilbage i jorden, hvor den opløste del, det er jo den, der har det med at vaske ud, når det regner. Det vil sige, det er klart, kompost og organisk stof, det er en hel masse andet end humus. Ja. Det vil sige, vi kan forvente, at måske Martin eller hvad mere kan fortælle os lidt mere om, hvordan det er, hvilke mikrobiologiske dele, der skaber de her forskellige former for humus.
Det må vi håbe på. Ja, ja det ved ikke, om du gør, Martin, men altså normalt vil vi jo sige, at hvis pH bliver for sur, så er det svampen, der tager over. Så hvis du kommer ned under pH 3,5 stykker der, så holder bakterierne op med at være gode. Og så er det svampen, de fortsætter så, selvom pH bliver under 3. Og det er jo sjældent, det sker i en dyrkningsjord. Men for eksempel i sådan en grænskov i Vestjylland, så kan du jo sagtens få pH nede på omkring 3-3,5. Og der er det svampeomsætning. Det giver jo den der, hvad kan man sige, skovbundsjord. Hvorimod hvis du har en dyrkningsjord, vil man normalt ligge langt højere op, og der er det bakterieomsætningen, man vil have. Og den skal jo have ilt. Altså, så derfor skal man også have noget luft. Der skal være luftfyldte porer, så man har en iltudveksling, så de ikke bliver anaerobt i det. Så der er nogle vilkår der, og det er jo det, hvis man for eksempel laver kompostbunker, så handler det jo lidt om det der, at det ikke bliver sådan en mælkesyreforkæring, sauerkraut-agtig type, men at det jo er en iltrig omsætning i det. Men det kan godt være, Martin, du kommer mere ind på det. Det er mange år siden, jeg har lavet en kompostbunke. Ja, jeg skal prøve at komme lidt ind på det lidt senere her. Ja, jeg hopper videre til det næste spørgsmål. Janne, hun spørger, om vi kan hente humus i vandløbene og bruge det på markerne, eller er det far out? Det kan vi godt. Der er bare ikke nok til ret mange marker, og det er nok en lidt dyr omgang. Men i princippet kunne du godt. Altså, kvaliteten fejler ingenting. Så hvis du kunne få lov at vande fra vandløbene, fra kommunens biologer, så er det ganske udmærket. Og så har Kent et spørgsmål til Bjarne. Kent, tænder du mikrofonen? Ja, jeg har prøvet. Ja. Ja. Hej Bjarne. Tak for hey. Det er også lidt apropos det her med at være far out. Er kompostbunken ikke også det, når man tænker på alle de hektar, der skal dyrkes derude? Det virker for mig som ret meget diesel, man skal bruge på at forvente de her kompostbunker, ret meget organisk materiale, der skal samles sammen, og så fordeles igen, udover uhyre meget plads. Så jeg vil høre, hvorfor det er, jeg har valgt at kigge på lige præcis kompostbunken. Er det, fordi det passer ind i en havekontekst? Eller er det, fordi det er der, hvad skal man sige, det vi mennesker laver, det ender med humus? Ja, altså det er for meget på samme tid. Det kan det godt være, at Janne lige må springe til på et tidspunkt, men det vil være, hvis du kører ud og høster biomasse på en mark for at lave en kompostbunke og så bringe det tilbage igen, hvis det er det, der er funktionen, så er det nok et godt spørgsmål, om det er spild af diesel, fordi så høster du og kører det hjem i en bunke og får det omsat til en fjerdedel, og så kører du den fjerdedel tilbage, hvor det kom fra. Der vil det nok være lige så smart bare at få det nemlig der, hvor det er, og spare den der omsætning, fordi så du får sådan en flade kompostering på stedet eller i jorden. Men hvis det nu er et spildprodukt fra et eller andet, du har høstet, altså det kan være noget forarbejdningsrest fra et eller andet fødevareproduktion eller noget husdyrgødning, som er høstet i forvejen, så kan der være en fornuft i at lave noget af den omsætning, der sker hurtigt, så det, du skal transportere tilbage, fylder mindre og er mere effektivt. Og så kan det være, at du kan sige, jamen jeg ved ikke i sådan en landbrugssammenhæng, om man vil sådan bruge kompost på hele det danske areal, men i en havesammenhæng, så kan du ligesom få sådan en hyperfin jord på et lille areal, altså hvor du sådan er meget arbejdsintensivt og får noget fint kompost ud. Men jeg vil da give dig ret i, at det hele landbruget, om det skal komposteres, det tvivler jeg nok på, det skal, men du kan for eksempel godt sige til en grøntsagsproduktion eller sådan et eller andet, hvor du gerne vil gøre det sådan ekstra lækkert, så kan det give mening at lave den der komposteringsproces som en del af det. Ja. Men jeg har ikke lavet en CO2-beregning på det, altså om det er sådan et klimasmart at lave kompost. Det har jeg faktisk ikke forholdt mig til. Det synes jeg giver mening. Ja, chill. Men du vil selvfølgelig sige, at i en kompostbunke kan du lave et produkt, som kan være svært at lave i marken, og så tilfører du et lækkert produkt. Altså til det. Altså der kan være en pointe i det på den måde, så får du allerede effekten i marken, fordi ellers så, som Henrik siger, den der langsigtede strategi, jamen så skal man jo tænke lidt over, hvordan tilfører man, du ved,
så får man ikke lavet det der fine komposterede materiale lige her og nu. Du ved, så kommer det sådan stille og roligt, eller det er en pulje, man skal vedligeholde derude. Så du mener også, at sådan rodeksudater under vækst og døde rødder efter vækst ude i jorden, det resulterer også i, at humusindholdet stiger? Det bidrager i hvert fald til det, ja. Yes, det gør det. Altså rodeksudater, de er jo nok lidt specielle, fordi det er jo nogen, planten har produceret og sender ud og gør i land, så de er nok normalt relativt hurtigt omsættelige. De lever ikke ret mange dage, de går ud og gør det, de skal og bliver omsat. Men selve de døde rødder, der er masser af ligniner og ting og sager i dem, du ved, som også er der, hvis du kommer 50 år senere. Altså vi har lige her sidste år gravet vi en 3.000 år gammel rod op ude ved Havdrup her ved Roskilde Lufthavn, som ned fra 4 meters dybt. Altså du ved, så den har jo ligget dernede og været omsat alt det, den kunne, og der var alligevel nok tilbage til, at vi kunne identificere den. Så hvis vi laver sådan en humusmaskine, der skal komme humus ud af, så skal vi fodre den med dødt og svært omsætteligt plantemateriale. Det er ikke sukker og... Hvis du gerne vil have meget humusindhold i det, så skal det være meget uomsætteligt materiale i det. Altså så nytter det ikke noget, at det er kløverblade helt skidtet. Der kommer ikke meget humus ud af kløver, fordi det er for let omsætteligt det hele. Der skal være et eller andet træstof faktisk, som faktisk er svært omsætteligt, som er den rest, der er tilbage, når bakterierne har omsat alt det, de nu kan i det. Så det er for at få humuskvaliteten, men så er det igen, vi skal huske, komposten, den er jo også for at skabe eller frigive nogle næringsstoffer, altså som et gødningsmiddel i det. Så der er lige den der to sider af det, at humusen i sig selv er ikke næringsrig, men den bidrager med bindingspladser til det, og det bidrager til at binde vandet, eller hold på vandet, så. Tusind tak. Så har jeg fået mit svar. Jeg tænker, at vi går videre til Martins oplæg, og så er der også tid til flere spørgsmål efter det. Ja, jeg bliver hængende. Det lyder godt. Martin, tager du over? Ja, jo, tak. Jo, men jeg vil starte med at sige tak for invitationen og være med her og give mit input. Det er jeg glad for. Og der er så mange på, jeg kan se, der er 69 nu lige nu, der lytter med, så det er rigtig godt. Bare lige kort om mig selv, altså jeg har jo været rådgiver i mere end 20 år nu, og har i de sidste efterhånden adskillige år beskæftiget mig med jordfrugtbarhed og kompost også især. Og det er så det, jeg lever af, at rådgive inden for det, og sådan meget i praksis få det til at lykkes. Og rejser sådan set rundt i det meste af verden efterhånden og rådgiver både i hele Norden og i Spanien og Nordafrika omkring det her. Og lidt over i USA også i midlertid. Jeg har lavet sådan en, nu har vi 25 minutter at komme ind på, så det er lidt ambitiøst. Der er meget, jeg gerne vil sige om det her. Men vi kan gøre en start, og så kan vi måske fortsætte på et andet tidspunkt. Jeg laver lige en screen share her. Øjeblik. Sådan. Så burde I kunne se min skærm her. Ja. Humusdannelse og hvordan man laver frugtbar jord og regenerative dyrkningsmetoder, som vi jo så kalder det, vil jeg prøve at sige lidt om. Og så det handler ikke kun om kompost netop, vil jeg understrege. Men ganske kort lige af de første slides kan vi skøjte lidt hurtigt henover, fordi det har Bjarne været inde på mig af det. Altså vigtigt at forstå, og det er jo, at det er en opbyggende proces af humus. Altså det kræver netop begrebet jord og mikrobiom, var blevet nævnt tidligere også. Altså det kræver noget jordliv, og det er ikke det, der bliver tilbage efter en eller anden nedbrydningsproces. Nej, det er nærmere en konstruktiv og opbyggende proces. Og man kan sige, at humus det er sådan stabiliseret organisk eller konserveret organisk materiale, og der skal være ganske bestemte parametre eller forhold til stede for, at det kan finde sted.
Og så sådan er det rimelig vedtaget, at man, at humus det indeholder, uanset hvor man er henne i verden, så cirka sådan 58% kulstof. Så hvis man har en organisk C, så kan man regne det om til en humusprocent. Og hvis vi prøver sådan i at regne humus om i hektar, eller hvad betyder det, hvis vi kunne lave en procent humus mere i vores styrkningsjord, dansk landbrugsjord, som ligger omkring 2% humus mange steder under. Hvis vi kunne øge den til 3, hvad vil det betyde? Og hvis vi kun regner i pløjelaget, altså i 25 øverste centimeter, også selvom vi ikke pløjer længere måske, så hvis vi siger 25 centimeter, så svarer det faktisk til 25 tons kulstof, eller omregnet til CO2, er det et sted mellem 125 eller 100 og 125 tons CO2, som 1% humusforøgelse vil betyde. Men for at lykkes med det, så har vi brug for 2,5 tons kvælstof et eller andet sted fra, og noget svovl og alle de andre, samtlige andre plantenæringsstoffer også. Og sagt allerede her, de 2.500 kilo N, det fungerer ikke, hvis vi tilfører dem eksternt. Altså hverken mineralsk eller husdyrgødning kan det lykkes. Så det er jo den mikrobiologien og de fritlevende kvælstoffikserende bakterier, den hele det stofskifteproces i jorden, vi skal have gang i, for at vi også lykkes med at holde på vores kulstof. Yes, og det dernede, det kan vi også bringe over. Vi har brug for hulrummene, altså det vi tit fokuserer på, det er bonitet og så videre, og så vil vi gerne have noget humus. Men det, der nok er vigtigst for at komme dertil, det er at få skabt de hulrum, hvor både vand, men altså også de hulrum, som jo er levested for den her mikrobiologi. Og specielt svampemikrobiologien vil vi jo gerne have til at trives i vores jord, og den har brug for noget mere plads, og den har brug for luft. Og har vi ikke den, så har vi typisk en bakteriedomineret jord, som kun kan nedbryde, og som ikke er særlig konstruktiv, altså ikke særlig opbyggende. Den mineraliserer kun, men er ikke i stand til at humificere. Og kulstof, ja, det har vi jo ikke været vant til at sådan, betragte som plantenæringsstof, men egentlig er det jo det allervigtigste af alle plantenæringsstoffer, men det er jo blot et, som planten jo får fra himlen, altså, eller fra luften, kommer oppefra og ikke nedefra. Men uden, altså kulstoffet er jo en sjov størrelse, fordi det er jo byggestenen for alt liv. Så har vi noget humus og noget plantetilgængeligt kulstof, vil jeg kalde det, også det let omsættelige, så er det jo et rigtig godt udgangspunkt for at skabe noget, en masse liv. Og hvordan vi får skabt det vil jeg prøve at sige lidt om. Den her, I kan få slides, når jeg kan lægge den ind i chatten her, faktisk lige bagefter. Det er også det, Bjarne har været lidt inde på. Altså alle de her faktorer, som vi måske kender alt for godt, hvad det humustab, hvad det har betydet, og hvor vi nu er havnet henne, og alle de problemer, det giver os med dårlig næringsstofudnyttelse og udvaskning og bla bla bla. Men det positive i det her, det er, at vi kan reversere det her, vi kan genopbygge det, vi kan regenerere kulstoffet i jorden. Måske lige en lille afstikker til for 100 år siden, temmelig præcis 100 år siden, det var jo en landbrugsrevolution, var det den gang, jo Haber-Bosch, to tyskere opfandt den ammoniaksyntesen, altså den, hvordan man ved hjælp af ved højt tryk og høj temperatur, altså energiintensivt, var i stand til at lave atmosfærisk kvælstof om til ammoniak. Og det var jo faktisk før, det var lidt tidligere end 21, det var jo før første verdenskrig, man opfandt den proces, og det første, man brugte det til, det er at bekrige hinanden, altså kort tid efter, der udbrød første verdenskrig. Men så efter
første verdenskrig, der tænkte man, okay, hvad skal vi så bruge det her kvælstof til, når vi ikke skal lave bomber af det, eller krudt, jamen så kan vi bruge det i landbruget. Og allerede dengang, altså kort tid, altså allerede i 1920'erne, der oplevede man jo nogle sygdomme og nogle effekter, som man aldrig havde set før, altså kort tid efter, hvis ikke den kemiske revolution, i anførselstegn revolution, var kommet kort tid efter, så havde det fået ende allerede der. Men nu har vi altså med kemi holdt det her gående i 100 år, men nu går den ligesom ikke længere. Nu har vi brændt det, altså for hver kvælstof, vi tilfører jorden, uden at tilføre noget kulstof, ja, så må mikrobiologien for at kan håndtere det kvælstof, suge noget kulstof til sig. Og hvis ikke den kan få det nogen steder fra, så brænder den simpelthen humus af for at få fat i noget kulstof. Så rigtig meget af det kulstof eller CO2, vi har i atmosfæren nu, altså det er godt nok de fossile brændstoffer, der har fået skylden, men det har nok været mindst lige så meget landbruget, som har brændt humus af, som har bidraget til den klimaudvikling, der er sket de sidste 100 år især. Så det var bare lige en lille afstikker. Og så for lige at hanke op i, altså hvad består en plante egentlig af? At den består jo i høj grad af de øverste fire der, det er jo elementer, det er ikke mineraler, altså kulstof, hydrogen, oxygen og nitrogen. Og det er jo som bekendt, det er jo dem, vi har i atmosfæren. Hydrogenet i form af vand, hydrogen og oxygen. Og de andre er fosfor, kalium osv. og calcium, det er jo så den planten, den får fra jorden. Og hvis man prøver at splitte sådan en plante ad, så er det jo faktisk 98,5% af de ikke-mineralske plantenæringsstoffer, det kommer jo fra himlen, eller fra luften, ja, inklusiv energien til hele den proces, altså til fotosyntesen, kommer fra sollyset. Så jeg plejer gerne at sige, at planterne, den der forestilling af planter, det er noget, der kommer op af jorden. Det vil være mere akkurat at sige, at det er faktisk noget, der kommer ned fra himlen. Og ganske, det er kun 1,5% eller 1,2% af planten, som er de næringsstoffer, som den tager fra jorden. Og af de 1,5%, som kommer fra jorden, der er det i høj grad fosfor og calcium og kalium. Typisk næringsstoffer er fosfor. Fosfor og calcium, det er jo dem, vi typisk har alt for meget af i jorden. Så det er utroligt små mængder, vi egentlig behøver fra jorden. Det der med, at vi skal tilføre en hel masse eksternt i landbruget, det er jo der er den største store fejltagelse i vores forestilling. Eller i vores opfattelse af, hvordan vi dyrker jordbrug. Alt efter, hvordan man regner ud, og hvad kilder man prøver at finde på det her, så kan man jo regne, i og med, at vi har 98% af atmosfæren, det er frit kvælstof, så har vi hen over en hver hektar et eller andet sted mellem 75 eller faktisk op til 100.000 tons kvælstof i atmosfæren hen over en hver hektar. Så der er masser af kvælstof i atmosfæren, og der er også CO2 som bekendt, men det er jo ikke ret meget, det er måske 0,04 der på den her tid af året. Og begge dele kan vi downloade gratis. Vi skal bare have knækket koden på, hvordan vi gør. Og det er jo med jordliv, vi gør det. Og det vil jeg prøve at komme ind på her nu. Så sådan lige introduktion, altså planteernæring og hvordan planterne fungerer. Altså planterne, de kan langt hen ad vejen selv skaffe sig deres nødvendige næringsstoffer. Og det, at vi skal tilføre 100 kilo N per hektar per år, eller sådan noget, det er helt galt, det er helt hen i skoven, det skal vi ikke. Det er helt andre ting, vi skal. Og humusdannelse og kulstofbinding, det er en opbyggende proces. Altså det kræver mikrobiel aktivitet og en konstruktiv bestemt type eller en bestemt retning. Den mikrobiologi, det er, der er forskel på, om den gør en ting, eller gør den nedbryder eller opbygger. Og det kan vi styre faktisk, så den arbejder i rigtig retning. Og så det allermest
vigtige sådan forståelsesmæssigt, vil jeg sige, det er, at humusdannelse, det kræver energi, eller det faktisk er en, jeg vil måske definere det som, at humus, det er en akkumulering af sollys i jorden, og det er en forlængelse af fotosyntesen, så den proces, fotosyntesen, som er jo en reduktiv proces, det er reduktion af CO2 til sukker, og det, der driver den proces, det er sollys, og de, altså en akkumulation af elektroner, og som Bjarne også sagde, så har de jo negativ ladning af det her humus. Så det handler om, det er, at når de rodexudater og det organiske materiale, vi putter ned i jorden, at det ikke undergår en mineralisering, og en mineralisering, det vil være en oxidation, altså det vil være tab af energi igen, men at vi konserverer eller holder på det energi, eller vi egentlig lader vores jord op ligesom en akkumulator, ligesom et batteri, og vi lader vores jord op med elektroner. Sådan, det vil nok være den rette forståelse. Typisk så følger elektronerne faktisk kulstoffer, så de holder sig, hvis vi følger kulstoffer i stedet for, hvis vi vil tænke i kulstof i stedet for i kvælstof, så vil det faktisk løse mange af vores problemer. Og så er det jo så heldigt, at det er de samme faktorer, som fremmer en humusopbygning, og som genererer udbytte og kvalitet og fødevarekvalitet og sundhed osv. Så det er, og det synes jeg, det er den mest positive i den her historie, det er, at vi kan faktisk få det hele til at gå op i en højere enhed og få både i pose og sæk. Så hvis jeg skal prøve humin, nu kalder jeg det huminstof, eller humin, hvis vi sådan skal degradere humus til noget rent stofligt, som sagt, jeg vil også tage den energetiske komponent med, men hvis vi sådan rent stofligt ser på humus eller huminstoffer, altså hvor er det, de foregår henne, og hvor dannes de henne, så vil jeg sige, at den allervigtigste, det er jo de grønne planter. Det er, at vi har nogle planter, der gror på stedet, laver rodexudater, har et energetisk overskud, altså har en velfungerende fotosyntese og en høj brix-værdi i plantesaften, altså er i stand til at lave sukker i tilstrækkelig grad. Og lave rodex, har så meget energetisk overskud, at de laver rodexudater. Og det fungerer, og det der også er klart, det er jo, at det fungerer ikke, hvis vi har kun en enkelt art. Det fungerer kun, hvis vi har et mangfold af arter. Altså gerne, Gabe Brown siger jo mindst 9, andre siger 12, så hvis vi dyrker korn, så gerne put nogle ærter med i, og måske, og i hvert fald også et udlæg, noget kløver, noget græs og nogle urter og så videre, og så kan vi faktisk forholdsvis nemt komme op på 9. Put 300 gram honningurt med i, og 400 gram oljedrød og så videre, så har vi også løst det med insektproblem faktisk. På den måde kan vi nemt komme op på det her mangfold af arter. Så det er den allervigtigste og også forudsætning for alle andre processer, vil jeg sige. Og det kan vi så yderligere stimulere ved det, vi kalder plantevitalisering og så videre. Det kan jeg måske lige sige lidt om senere. Men på anden pladsen, at i de huminstofdannende processer, der vil jeg sige, det er nok koen. Og når vi snakker overjordiske grønne plantedele, så er det en helt anden snak, end hvis vi snakker planterødder, altså underjordiske rodbiomasse. Rodbiomasse og rodexudater, de er sådan set per definition, er de rimelig jordkompatible, og sørger vi bare for at have dem, så bidrager de forholdsvis sikkert til en jordforbedrende effekt, altså en humusopbygning. Men har vi overjordiske grønne plantedele, så bliver det hele lidt mere risky business. Og har vi store mængde grøn biomasse, som vi nedmuler i jorden, så kan det faktisk gå ud over humusindholdet. Så stimulerer vi så meget nedbrydnings- og de mineraliserende processer. Og hvis vi har en bakteriedomineret jord, jamen så brænder de det hele af til CO2 igen i løbet af no time. Også det kan vi styre, det kommer ind på lidt senere. Men den, der kan omdanne grønt organisk materiale til humus, altså stimulere en humusdannende proces par excellence, det er jo koen. At den har den, det den gør, den optager
grøn biomasse, så spytter den det på det først, så putter den noget bikarbonat på faktisk, og så fermenterer den det i vommen og så videre. Så man prøver at studere alle de processer, og så kommer der noget ud i den anden ende, som er har gennemgået den her fermentering, har fået tilsat bikarbonat, og så hvis den lander ude på en grøn græsmark, altså ude på nogle planter igen, som har en fotosyntese, har energi, og bliver udsat for lys og luft, ja, så er det den perfekte huminstofdannende proces. Og det er der hele det her holistic management-tankegang kommer fra, og selvfølgelig det græs, den spiser, eller det organstof, vi skal have nogle græsser, som også har et energetisk overskud. Det duer ikke, hvis vi græsser ned til 5 cm og holder den så kort, det græs hele året rundt, så fungerer det heller ikke. Det er nogle ting, men det jeg bare gerne vil også sige her, det er, at den store fejltagelse, vi er ved at begå her med at degradere koen til en klimakælder, det synes jeg er ret dramatisk. Tværtimod er den jo løsningen på klimaproblemet og ikke årsagen. Og så som den tredje måde, det er det, vi kalder fladekompostering, eller vi kan måske også kalde det kulstofkonserverende jordbearbejdning. Altså det er dertil hører også skånsom jordbearbejdning og en omgang med grønt plantemateriale, altså hvis vi har en kløvergræsmark, som vi nu vil af med, og vi vil have korn eller et eller andet i stedet for, eller vi har en efterafgrøde, som vi vil nedmulde og have grøntsager eller et eller andet bagefter, så skal vi lige tænke os om, hvordan vi gør det her. Hvis ikke vi har en ko til at omsætte det for os, det grønne materiale, så må vi gøre nogle andre ting, og vi kan jo prøve at skele til, hvad det er, koen gør, altså som sagt, det med bikarbonaten og fermenteringen. Altså hvis vi lykkes med at med den smule sukker, som er i det grønne plantemateriale, hvis vi kan få det til at undergå en fermentering til at starte med, i stedet for at det direkte mineralisere væk, så er vi nået ret langt. Altså hvis vi kan lykkes med at indlede sådan en fermenteringsproces, så er det faktisk første step, altså fordannet nogle organiske syre, så er det første step i en humusdannelse. Og så på fjerdepladsen, der er det det, vi kalder kompostering, eller jeg vil hellere kalde det mikrobiel karbonisering, altså vi kan jo, altså der hvor humusdannelsen, det er på marken, men vi kan godt i en mindre grad lave noget humus ved siden af marken, kan man sige, i en stak ved siden af marken. Men grunden til, at den er på fjerdepladsen, det er, at det er mængdemæssigt og effektivitetsmæssigt meget, meget mindre i forhold til de andre. Altså, de mange, mange tons CO2, det er ved de første tre, vi får lavet dem. Men fordelen med kompost, det er jo selvfølgelig, at vi kan lave nogle huminstoffer, er en særlig god kvalitet. Vi kan lave nogle forholdsvis langkæde og rimelig stabile humins jordforbedrende, og få en langvarig jordforbedrende effekt ved at lave nogle værdifulde huminstoffer i komposten. Det er den ene. Og den anden vigtige, det er jo den mikrobiologi, vi er i stand til at fremdyrke i en sådan kompost. For der har vi, altså nu når vi skal snakke om at genoptræne jordens humusdannende egenskaber og genoptræne den til at kunne fixere atmosfærisk kvælstof osv., der kan vi netop bruge komposten til det, og det er også der hele kompost-T-tankegangen kommer fra. Det er sådan set ikke selve komposten, men mikrobiologien og huminstofferne derfra, der kan vi lave noget værdifuldt, som kan bidrage til en jordforbedrende virkning, og vi kan som sagt genoptræne jorden. En måde at genoptræne jordens, eller regenerere jordens stofskifteprocesser på, og skabe en mikrobiel mangfoldighed i jorden. Og først på tredje pladsen er egentlig de næringsstoffer, som er i den kompost. Selvfølgelig er der noget NP og K og en masse andet godt, men det er næsten mere til besvær, og jeg vil sige, en ren næringsstofanalyse af kompost, det er næsten irrelevant. Hvis jeg skal være lidt fræk, så er det de næringsstoffer, der er i, det er næsten lige meget.
Det handler i høj grad om kulstofkvaliteten, eller hvilken form er det kulstof på, og hvilken mikrobiologi har vi i den kompost. Det her mikrobiel karbonisering, det har Janne og mig skrevet nogle vejledninger om. Det kan man finde også på Økologisk Landsforenings hjemmeside, hvis man vil læse lidt om det. Og det er netop en ikke-vendende metode, den her. Skal lige se, hvad har jeg mere af tid? Jeg har et par minutter endnu, har jeg ikke? Jeg har tegnet den her, eller den planche, I kan se her bag ved mig, den har jeg lige taget et billede af og lagt ind her. Igen for at beskrive det her, altså hvordan, hvad er det egentlig en planten den gør, når den laver jo fotosyntese som bekendt, og vi har jo det der mangler her, det er jo så vandet, altså regn kommer som bekendt også fra himlen, og der har vi jo vores fire søstre, de fire elementer som kommer fra himlen, og har vi en velfungerende fotosyntese, så ja, ifølge Christine Jones, som mange af jer sikkert har hørt om, så videregiver planten jo mere end 50% af dens fotosynteseenergi, videregiver den jo til rødderne og til at fodre dermed sit mikrobiom med sukkerstoffer. Det er jo ikke bare sukkerstoffer, det er sådan en læskedrik eller en modermælk, kan man sige, til mikrobiologien. Og der kan man sige, jo bedre det fungerer, jo hurtigere går den her proces. Eller jo mere kulstof kan vi potentielt få opbygget. Og det kulstof, eller det sukker, som havner dernede, der skaber mikrobiologien, sørger faktisk selv i risosfæren at skabe det, vi kalder en reduktive betingelser. Men der, som er lidt en skrøbelig størrelse, som vi nemt vil få meget jordbearbejdning og overgødsning osv., og manglende jordstrukturer, nemt kan komme til at oxidere igen, og så mister vi vores CO2 i form af, eller mister vi vores kulstof i form af CO2 igen. Men hvorfor gør planten det her? Hvorfor giver den mere end halvdelen væk af sit fotosynteseenergi? Jamen det er jo fordi, så fodrer den jo, den holder sådan set sit mikrobiom som husdyr, og de fordøjer sådan set maden for planten, eller gør næringsstofferne plantetilgængelige. Så man kan sige, at det, der foregår på ydersiden af roden, det svarer til det, der foregår på indersiden af vores mave-tarmsystem. Og til gengæld, så bliver plantenæringsstofferne plantetilgængelige og optagelige. Og det kan vi så måle i en opadgående saftstrøm i planten, jo, som vi kan kalde salte eller næringsstof og næringssalte. Altså der er en nedadgående saftstrøm og en opadgående, det vi kalder i planten xylem og floem, hvis nogen af jer kan huske det. Det fænomen kunne man studere nærmere, og det er også det, vi gør i de kurser, jeg holder der kan man prøve faktisk måle, hvor godt fungerer det her. Og så er det meget simplificeret hernede. Alt det system, stofskiftesystem, der foregår nede omkring rødderne, der er der jo mig, der er overset der. Planterne jo vil jo faktisk meget hellere ammonium og aminosyre faktisk, end de vil ernære sig af nitrat. Så der er noget der, man kan prøve at holde øje med også. Jeg har en sidste slide her, jeg kan lige sætte et billede på her, som jeg har tegnet. Det kan jeg se, der er med lyd på, kan jeg se. Men den kan I kan faktisk finde også ind på YouTube en sådan webinar, sådan en halv times webinar, hvor jeg snakker om redoxprocesser. Altså, at der er stor forskel på, om en plante er nitratanæret eller ammoniumanæret. Og hvis man vil prøve at forstå humusdannelse bedre, så er det faktisk redoxprocesser, vi skal beskæftige os med, om noget oxiderer eller reduceres. Og der har ofte har vi den en forestilling om, jamen det er, om der er oxygen til stede eller ej, men det er ikke hele historien. Faktisk er det, skal man følge elektronerne, altså hvor bliver elektronerne af? Hvis man prøver at studere det, det er rigtig godt til at blive klogere på.
Der er der jo nogle franskmænd, som har beskæftiget sig med det, så hvis man gerne vil læse om det, så er der jo en, der hedder Eric Petois. Jeg kunne eventuelt lige skrive det i chatten. Eric Petois og en, der hedder Olivier Husson, tror jeg, nede. Bare sådan som til inspiration. Men jeg tror, det var, hvad jeg havde at sige, og jeg lægger lige mine slides, hvis der er interesse for det, så kan jeg lægge dem ud i chatten, så kan I bare lige downloade dem. Og er der spørgsmål? Jamen, der er nogle spørgsmål, og jeg tænker måske at spørge Per, om han selv vil stille de spørgsmål, han har, ja, som han har skrevet ud i chatten. Per, er det mulighed for at... Ja, det er så Katrine, ja. Vi sidder to på... Vi sidder sammen, ja. Jo, det første, det var i forhold til det her med køerne, som er nødvendigt i forbindelse med humusprocessen. Generelt, hvornår snakker vi i landbruget, eller bare generelt til humusdannelse, sådan overlover os natur og så videre, eller ja, hvor i hvilket scenarie er det, at du omtaler de her køer i så fald, hvor mange? Sådan, slag på tasken. Ja, altså, efter min mening, så burde hvert landbrug have nogle køer, og det behøver ikke at være mange, altså noget med en, altså hvis vi skal udtrykke det i dyreenheder, så er det måske 0,1 eller 0,2 dyreenhed per hektar, vil være nok til, at vi kunne få, altså udnytte den der positive mikrobiologi, som køerne de kommer med. Rundt ud marken, eller altså... Hvor... Ja, de skulle inddrages i sædskiftet, ikke også? I de efterafgrøder, de udlæg, vi har, så kunne de afgræsse, altså med, de skulle integreres i agerbruget eller jordbruget, allerhelst i et gardneri også. Og det skal helst være drøvtykker, man kan til en vis grad humusdannelse, skal man også få med grise og heste faktisk, fordi de jo også har en fermentering i tyktarmen. Men får eller køer. Køer er nok de allermest effektive til det. Okay, cool. Tak. I havde et spørgsmål mere, vil I stille den også? Ja, men jeg kan ikke huske det, så nu skal jeg ind i chatten og lige se, hvad der er. Ja. Altså sagt om køerne, altså og så skal de ud på græs jo, ikke? Og så skal de holistisk, altså de skal rundt. De skal ikke, problemet er jo, at vi holder dem og fodrer dem forkert, som vi gør nu om dagen, så det er jo det, der er. Ja. Måske I kunne tage et andet spørgsmål, og så finder det jeg lige, og minder mig selv om, hvad det var, jeg spurgte om. Janne, du spørger ind til fladkompostering. Har du lyst til at stille spørgsmålet selv? Ja, men det kan jeg godt. Spørgsmålet er, jeg har selv haft lidt med fladkompostering at gøre, og der var ikke succes i det, og vi var der rimelig bredt rundt i Danmark. Så jeg er ude efter, Martin, er der nogen, der nu, er der noget nyt, er der nogen, der nu har noget succes med fladkompostering i større skala i Danmark? Ja, altså vi har jo, i Danmark er der ikke ret mange, men altså jeg har lige så sent som i går haft snakket med en af mine kursister, som har været med for et par år siden, som har været i gang i 3 år nu, og havde nogle jordprøver fra for 3 år siden, og så nu her, og han har faktisk lavet 0,5% humus. I samtlige arealer var der 0,5% mere, og som sagt, altså det er jo adskillige tons CO2, så det er nede på Sydsjælland. Jeg tænker jo selvfølgelig også på udbyttet, ikke? Også fordi vi kan jo måske nemmere lave humus, hvis vi ikke skal have et udbytte, men det skal vi. Ja, men det har han også. Altså han har fine udbytter. Så altså det her, det fungerer, og det er jo ikke noget, jeg har fundet på. Det er jo i høj grad i Tyskland og Østrig, det her det bliver praktiseret med stor succes. Mm-hmm.
Vi har nok ja, men det er bare altså faren for det her tilgroning i ukrudt, det også man lige skal være opmærksom på, men det er jo kun rigtig godt, hvis der er en, der har fået det til at lykkes. Vi kan altid snakkes nærmere om, hvem det er. Det behøver vi ikke at sidde og prøv at komme lidt tættere på mikrofonen, Janne. Vi kan næsten... Ja, men det er jo ukrudtsproblemet, der har været voldsomt nogle steder, ikke også? Ja. Så derfor skal man være varsom med og tro, man lige skal flade kompostere. Ja. Men det er rigtig godt at høre, at der er en, der har fået det til at lykkes. Og det kan vi jo snakke mere om, og måske kigge lidt nærmere på. Ja. Men altså, vi er jo nødt til at gøre noget. Og det, de gør alle andre steder, det der er jo anerkendt, det er jo, at vi skal noget mindre jordbearbejdning. Vi kan godt pløje, men det er jo så måden, vi pløjer på. Så det er også derfor, jeg vil måske hellere kalde det kulstofkonserverende jordbearbejdning, så vi er bevidst om, hvad vi gør. Altså når vi bearbejder jorden intensivt, så ilter vi jorden jo kraftigt, og vi sætter en biologisk proces i gang, og vi brænder en masse CO2 af, hvis ikke vi gør noget bestemt, hvis ikke vi sørger for at lukke overfladen igen osv. Så det er det. Og fladekompostering, den fungerer. Altså det er, og i Danmark fungerer den bedst der til vintersæde, for eksempel i august-september måned, hvorimod vi jo har typisk kold jord igen i år nu her især. Dem, der er i gang med at fladekompostere, der sker ikke rigtig noget. Vi skal have mindst 6 graders jordtemperatur for, at det virker. Og hvis ikke det virker, så kan det blive til meget ukrudt, ja. Men det er jo egentlig, det er jo ikke fladekompostering, der er skyld i det. Det er jo den misligeholdelse af jorden, man har gjort inden, vil jeg sige, som vi skal nu skal prøve at rette op på. Jo, men så er vi ude i det der med, at der er så virkelig mange faktorer, der skal gå op, før det skal lykkes, ikke også? Før det kan lykkes. Men, og der er bare langt derhen. Jeg mener bare, det er farligt at bare sige, fladekompostering virker, gør I bare det. Altså, vær varsom, vil jeg nok sige. Der er virkelig mange ting, der skal på plads, før vi kan se, det virker. Det er rigtigt, vi anbefaler også, at hvis man vil prøve det, så prøv på et mindre areal og tag et skridt ad gangen og så videre. Det er klart. Men at vi har brug for nogen, der gør det her og går foran. Vi har brug for nogle pionerer på det her og går foran og viser en vej. Og jeg er sikker på, lad os snakke sammen igen om et par år. Altså vi får knækket koden på det der. Det gør vi. Men altså som sagt, hvis man kan også lave en flade kompostering først, og så lave en øverlig pløjning efterfølgende. Det er også okay, og det er en god måde at komme i gang på. Men det, vi har gjort hidtil, altså for eksempel en kløvergræsmark, som vi så pløjer om foråret, og så en 2-års kløvergræsmark, så går det godt det første år, og vi har måske lidt en eftervirkning også andet år efter en kløvergræs, men så har vi sådan set ødelagt den forfrugtsvirkning, eller det jordfrugtbarhed, vi har lavet i en 2-års kløvergræs. Det brænder vi af igen, eller det ødelægger vi igen. Så jeg vil sige, der er noget, vi gør forkert. Og det er det, jeg gerne vil rette op på, at hvis vi nu prøver at angribe det lidt anderledes og tage hensyn til de biologiske processer, som så finder sted, så kan vi jo, i stedet for at ødelægge det igen, så holde den gående. Altså den jordforbedring, vi har haft i en 2-års kløvergræs, den kan vi yderligere opbygge. Og igen med det, jeg tegnede her, hvis vi er opmærksom på det og de reduktive processer, så kan vi få den fremgang fortsat, i stedet for at ødelægge det for os selv igen. Jeg går videre til næste spørgsmål. Er det der? Både Kent og Boris spørger ind til Bokashi og Norob omsætning og ved dit syn op på det. Jeg ved ikke, skal de uddybe, eller du forstår spørgsmålet? Ja, jeg forstår udmærket, ja. Det synes jeg er en rigtig god idé, og netop også af hensyn til de regler, vi har i Danmark, for vi jo faktisk ikke kan få lov til at kompostere husdyrgødning. Og snart er husdyrgødning med i, så er det jo faktisk, så kan vi ikke lave kompost. Der skal jo lægges plastik over, og det er altså ikke kompost. Altså, vi har brug for lys og luft til processen og vand ned i osv. Så, og et godt alternativ til det vil jo være at lave bokashi, altså enten af plantemateriale, men måske også simpelthen af dybstrøelse. Så sprede det oven på en veletableret udlæg eller efterafgrøde i efteråret, i slutningen af august-september måned,
fordi så skal vi have lys og luft til processen efter. Det skal ikke pløjes ned. Det skal oven på jorden og oven på en afgrøde. Og så kan vi få en rigtig god humusdannende effekt ud fra det. Fordi så har vi netop sørget for den der fermenterings, stabiliseret det organiske materiale i det fermentative. Og svampene, de elsker de der organiske syre, og det er dem, især svampemikrobiologien, som er de konstruktive og er i stand til at kompleksere. Altså bakterier, de er sådan mest nedbrydere, og de er, det er ikke sådan helt sort-hvidt, men generelt set, bakteriedomineret jord har vi nedbrydningsprocesser, og svampene, det er sådan de konstruktive, som kan stofskiftemæssigt helt andre ting, end bakterier, de kan. De kan jo lave penicillin og alt muligt, men de kan altså også lave humus og er mere konstruktive end bakterier, de er. Og det er bokashi rigtig god svampemad. Hans Henrik, har du lyst til at stille dit spørgsmål selv? Du spørger ind til konventionelle landmænd, hvis de ikke er klar til at blive regenerativt i morgen, hvad de skal gøre? Nej, men det kan jeg da godt nævne igen, Martin. Hvad hedder det? Jamen, jeg er jo ikke så mange endnu i det regenerative. Vi er mange, der ikke helt har set lyset endnu, eller repræsenterer mange, der ikke har set lyset endnu. Så kan man gå et lille skridt? Det her med kulstof, det har vi ikke opfattet, at det er så vigtigt at få tilført. Kan man tilføre noget billigt, så at putte melasse ud sammen med sin gødning, kommer man så et stykke hen ad vejen og undgår, at det bliver stjålet fra husen? Ja, altså tanken det er at give noget kulstof sammen, hvis vi vil give det kvælstof, så give en kulstofkilde med. Men der vil jeg måske hellere bruge noget huminstof, noget fulvosyre eller noget humix, i stedet for melasse. Melasse, det bliver noget meget kortlivet mikrobiologi, du fodrer der. Så der stimulerer du yderligere de bakterier, og det er ligesom at, altså der går vi sukkerkold, det er ligesom at spise sukker til morgenmad, så inden middag, inden frokost, der er vi løbet tør for energi igen. Så det er ikke løsningen, og det er som sagt heller ikke løsningen at tilføre kvælstof eksternt. Det, vi skal have genoptrænet jorden til selv at fikse det. Det er kun sådan, at det lykkes med at lave humus. Det er, hvis vi får den fritlevende kvælstoffikserende bakterier til at trives. Og det er selvfølgelig en step-by-step-proces. Det første, vi skal ture der, det er at reducere kvælstofmængden. Der var et spørgsmål. Hvad siger du? Så er. Ja. Måske passer godt til det, altså med bokashi, ja. Altså vigtigt at forstå, det er jo, at det er ikke nok at bare se på aerob eller anaerob. Jeg vil hellere se reducerende eller oxiderende. Har vi energitab eller energiindbinding? Og også en anaerob proces, altså en fermentering, er en konstruktiv proces. Altså der har vi opbygning af organiske syre. Altså det er jo det, vi bruger, når vi laver ensilage eller fermentering bruger vi alle mulige steder, når vi laver ost, og når vi laver øl, og noget alt muligt, og fermenterer grøntsager, og ved jo, hvor sundt det er for os, fordi den har den der stærkt antioxidante virkning. Altså antioxidant, det er samme som reduktiv. Og det er netop det, jorden har brug for, altså de antioxidanter. Men den mikrobiologi, vi har i en bokashi og i fermenterende mikrobiologi, for eksempel, den er jo i høj grad det, vi kalder fakultativt anaerob. Altså i det øjeblik, den bliver udsat for oxygen, og vi kommer den ud på marken, ja, så switcher mikrobiologien bare lige stofskifteprocesser, og så kan de jo trives også med ilt. Så det er ikke sådan helt sort og hvidt. Fermentering, det er godt, og det er en første step i humusdannende proces, det er en fermentering. Ligesom koen gør inde i vommen. Vi er ved at løbe tiden, og jeg kunne godt tænke mig, at Malte lige stillede det sidste spørgsmål til Bjarne. Og jeg ved, der ligger nogle andre spørgsmål i chatten, og I er velkommen til at blive hængende efter klokken 17, hvis Martin og Bjarne også har lyst til at blive. Men jeg vil bare gerne lige give Malte lov til at stille Bjarne et spørgsmål, og så runder jeg lige af. Malte, har du lyst til lige at tænde din mikrofon op? Det har jeg. Ja. Fedt.
Ja, mit spørgsmål er egentlig, du nævnte, Bjarne, at der var tre forskellige sådan, syrefraktioner eller humusfraktioner, som man relativt simpelt kunne udfælde. Og spørgsmålet er lidt, kan man gøre det selv hjemme på køkkenbordet? Kan man tage et kilo jord, vaske det med 1 liter vand, og så dele det i 3 fraktioner og tilsætte nogle forskellige syre eller baser, og så se det? Eller vil det være noget, vi kunne skaffe noget simpelt udstyr til i FabLab'et, sådan at man kan teste det, eller lave nogle af de fine grafer og kurver, du viste der? Fordi vi vil gerne stille udstyr til rådighed, og har egentlig mulighed for at kunne stille udstyr til rådighed. Altså, jeg vil nok lige fraråde at gøre det hjemme, men det er mere, men det er ikke fordi man ikke kan, fordi hjemme i et almindeligt hus, så har I noget, der hedder afløbsrens, så hvis I lige tager fat i det og bruger det koncentreret, men så er der altså noget med under 1 sekund, hvis du får det i øjnene, så er der under 1 sekund til at gøre noget, så der er det altså lige med sikkerhedsbriller og sådan nogle ting, hvis uheldet er ude, og der kommer et sprøjt til det, men koncentreret afløbsrens, hvis du behandler dit humus, så koger det lidt i det, og så bagefter tager noget koncentreret syre med pH 0, altså helt ned i den anden ende, og der er det altså også, der har du måske 2 sekunder til at nå at gøre noget, hvis du får det i øjnene, eller så er øjnene gået. Så det, i princippet kan det godt lade sig gøre, de fleste har tingene stående, men det er meget sjældent, man sådan står på komfuret og koger i ren afløbsrens. Så lige det her lille lukke, jeg vil godt sige, i princippet kan det lade sig gøre, men jeg vil nok ikke, jeg gør det ikke selv. Men hvis man har et laboratorium med et stinkskab med aftræk, og du ved, glas, du ved, så er det ikke sprøjter, og man har sikkerhedshandsker og en kittel, og du ved, især briller, det er brillerne, der er det hårde. Altså, så kan man godt selv gøre det. Og så de der kurver, jeg har vist, det er så på et IR-instrument. Dem er der også relativt mange af rundt omkring, så det kunne godt lade sig gøre, men det er ikke helt, så nemt, som det måske ser ud til, men ja, altså en HPLC. Problemet er lidt, at det er kompliceret, men I kan gå ind på IHSS, som er den der internationale humusforening. Deres hjemmeside, der er protokollen til at hive det. Grunden til, at vi laver dem i, er i virkeligheden, fordi den er så arbejdsom, så vi gider ligesom ikke rigtig at stå og koge det der og syre base show hver gang. Altså du ved, der står man der i flere dage og arbejder med en prøve, og for at spare det, så prøver vi det her i er. Okay, ja. Altså, ja. Og det der er ulempen er lidt, at man nogle gange, så får man noget af det træstoffet med, som om, at det er humin. Altså, og igen, det fejler jo ikke noget som kilde til kulstof, altså ude i jorden. Og så hvis processen får lov at løbe over 50 år, så skal det nok blive til humus noget af det. Men man kan godt komme til at overbestemme humusindholdet. Hvis ikke man får kogt længe nok på det, så alt det der lidt omsætteligt, det er ligesom at kogt i stykker. Men det er egentlig mest, fordi det er meget arbejdsomt at gøre det. Og så er det det der med at koge i noget, der er pH 14, det er altså ikke... Altså, ja... Altså i jeres opvaskemaskine til sammenligning, så er pH 11, men så skal I altså lige have 1000 gange højere basekoncentration, vi laver her, end det, der foregår i en opvaskemaskine. Så derfor er det ikke lige sådan en fest derhjemme. Men man kan sagtens på et laboratorium, kan man godt med et stinkskab, der har syrefast bund. Almindelig stinkskab, okay. Den går til ved det, men hvis I har syrefast bund i stinkskabet, så kan det godt lade sig gøre. Men det er ikke noget, du laver på en halv time. Okay. Men IHSS, prøv lige at tage den, og så der ligger protokollen, som alle bruger. Og det andet, det var så IR eller NIR, går jeg ud fra? Ja, vi har brugt IR. Det, og hvad står det for til dem, som ikke er indforstået i den? Ja, det er sådan en infrarød spektroskopi. Det er, altså den bliver brugt til mange ting til at scanne. Altså, ja. Mange industrier har et NIR stående. Den har lidt smallere bølgelængdespektrum, men det er ikke et hokus pokus instrument. Altså, det findes mange steder, og det er relativt hurtigt at lave analysen. Og dem kan man også købe i håndudgaver nu, ved jeg. Det ved jeg faktisk ikke, men det vil overraske mig, hvis ikke man kan. Ja, så sådan et kunne vi godt købe, og så kunne man tage sin jordprøve med, og så kan vi prøve at stille og roligt lege med det. Ja. Altså det kræver, det er lige findeler den. Prøven skal lige findele, så I ikke har store partikler, for ellers så får I en, du ved, så bliver den for heterogen, så bliver det tilfældigt, om I lige rammer noget. Ja, hvad man rammer. Men det er bare en almindelig lille morter, som I har hjemme i køkkenet til at knuse krydderurter, eller hvad I nu gør. Du ved, det er bare at få den pulveriseret sådan til lidt mel. Så kan man måle på det. Det kan man sagtens lave. Tør prøve den ned, og så pulverisere den til mel.
og så analysere på den. Så, og der vil sikkert være nogen på RUG, der har det. Det vil overraske mig, hvis ikke det står, og om ikke andet så over på Fødevareinstituttet. Mm. Men det glemmer det. Hvis vi får det op at stå, så skal vi nok poste det, sådan at alle kan blive glade. Ja, det er det. Men lad lige være med at koge med det der koncentrerede base, og det er altså ikke, det er altså ikke legetøj. Tak, Bjarne. Klokken er blevet lidt over 5, så jeg vil sige tusind tak til både Bjarne og Martin. Jeg tænker måske, I kan skrive jeres mail over i chatten, hvis det er, der er nogen, der gerne vil have en opfølgende spørgsmål, eller vil kontakte med jer, så tænker jeg, at I er åben for det. Og jeg ellers til jer, der er med. Slides, men det kan ikke lade sig gøre. Ja, det kunne I kan sende ikke. Det til mig, så smider jeg det på FabLabs i hjemmeside, hvor jeg også har lagt eventet op. Men I er meget velkommen til at sende det, så lægger jeg det op. Tusind tak for den her gang. Jeg håber, at vi ses igen, og måske ses i virkeligheden snart igen. Og så, selv tak. Tak for i dag. Og så holder vi kontakten. Selv tak. Hej.